Hvis I kender en Minecraft-server, eller har en selv, I kunne tænke jer at få anmeldt på min YouTube-kanal, så følg linket i beskrivelsen af videoen ind til danske Minecraft-server-owners. Skriv en post med jeres Minecraft-server, skriv IP'en til serveren, eventuelt en beskrivelse af, hvad serveren handler om, og hvad for en mission serveren kører, og indsend den. Jeg vil kigge efter serverne der, og finde de rigtige server. Igen, følg linket i beskrivelsen. Hvad så? Anden vi fucks her, og velkommen tilbage til en anden video. Velkommen tilbage til Linkstecraft. Den her server er en gammel kendis. Tilbage fra nogle år siden, der var det en monsterpopulær server, og der er sikkert nogle af jer derude, der kan huske den Linkstecraft fra i dens heyday af, og jeg har selv spillet på den der tilbage. Det har faktisk været en rigtig fed tid, og jeg har brugt rigtig, rigtig lang tid på serveren. Så at se, at den er tilbage i god stand og det hele, og med ny ejer, det varmer mit hjerte noget så endelig. Det er virkelig en server, der har en særlig plads der, hvor jeg hører til. Jeg har aldrig været ansat på Linkstecraft, skønt jeg har været ansat mange steder. Men det ændrede sig for nyligt for serveren her, da jeg fik en plads som hjælper. Og den historie er der lidt mere i lige om et sekund. På trods af, at jeg er ansat som hjælper på serveren, så betyder det ikke, at mit review af Linkstecraft kommer til at influere en serie, at jeg er blevet ansat på noget tidspunkt. Jeg laver et råt review, og jeg har lovet ejeren, at jeg giver min ærlige mening om alt på serveren, så det er min plan. Den ejes lige nu af Randersdreng, som faktisk er en af mine pals og en af mine venner, og jeg har givet ham nogle små fifo idéer og snakket lidt med ham, og siden han blev hjælper herinde, og han har opkøbt serveren fra den tidligere ejer. Sammen med hans eks-medejer, eller headadmin, var det jo så et selfie.dk, som I sikkert også kan huske, som desværre ikke længere er en del af projektet. Man spawner her ud fra omstændighederne i spawn, og spawn her er main til det spawn, vi kender den tilbage fra Linkstecraft. Jeg har faktisk rendt rundt herude bagved for at se, at de er i gang med at bygge noget nyt, og de har planer om at bygge et nyt spawn her på serveren, så keep an eye out, jeg tror, det vil blive rigtig fedt. Lige umiddelbart, når I kommer ind og kigger til højre, så kan I se her, at vi har en ulovlighedsliste med nogle af de mere basale ting, og jeg tror, det her det er vagtgivet. Jeg ved det ikke, men jeg tror, at jeg nåede jo aldrig faktisk op i B på den gamle Linkstecraft. Så jeg tror, der er en ulovlighedsliste per blok herinde, men for dem af, der kan huske det fra dengang, prøv at besvare det spørgsmål og se, om der er en ulovlighedsliste per blok. Jeg har nemlig ikke været op at, jo, jeg har været op at se A, jeg har ikke været op at se B nu. Jeg blev teleporteret op af den ven, jeg er der, for lige for at se det. Så der er ikke så meget at holde styr på, og det er jo dejligt, så der er ikke så meget at kigge på, det kan jeg også godt selv lide. Så der er lige det mest elementære hernede, vi har nogle svær og så videre, og vi har noget rustning, og jeg tror, det her rustning og de her hjelme er specifikt for vagter, så hold øje med det. Udover det, i den anden side herover i venstre side, der har vi et lille skilt, hvor der står, hvordan man ansøger. Det kan man gøre på deres forum, de har et rigtig fedt forum. Jeg kritiserede deres forum en lille smule for at være rigtig svært at finde rundt i. Så hvis det er, at I kommer ind på forumet og har lidt problemer med at ansøge, så skal I ikke tro, I er det eneste, for det er I ikke. Jeg har hørt et par stykker, som der har nogle problemer derinde med at finde stederne, hvor man ansøger osv. Jeg tror også, det er et custom-made forum. Men det ser rigtig godt ud derinde, og det kan anbefales, at I lige går ind og kigger derinde. Med tid, så skal I nok finde det. Det er et engine forum. Herover der har vi Butik John, som jo bare er Bycraft. Der er ikke andet i det. Vi kan lige prøve at kigge på de Bycraft-priser. Så jeg har selvfølgelig kigget det lidt igennem, og jeg var faktisk sådan lidt cheat at få alle tingene i Bycraft gratis, fordi jeg kender ejeren, og han var venlig nok til at give mig det gratis. Så jeg vil prøve at fortælle lidt om, hvad nogle af de forskellige ting af, hvad jeg har været af indeholder, så I er med. Prison Ranks, vi har Ranks, som har en nogenlunde rimelig pris, eller havde i hvert fald. Jeg synes måske, Mafia på livstid 256 kroner er lidt peberet. Men når det så er, så har jeg fået at vide af Iron Randersdreng, at de har tænkt sig at sætte priserne ned, muligvis. Så jeg tror, I skal sætte an og se, om priserne bliver sat lidt ned. I har en Discord-server, hvor sådan nogle informationer gerne skulle komme op på. Men ellers så lige udenbart er priserne sådan lidt af med. 256 kroner er mange penge at give for Mafia, men det er livstid, og det skal I tage med. Jeg har ikke et problem i, at tingene er lidt peberet, når det er for altid, fordi serveren skal jo køre rundt. Og jeg ved fra eget server, at hvis noget er på livstid, så tjener I jo typisk ikke de penge frem på den bruger igen. Så det betyder, at når I betaler de her penge her, så er det en mistet kunde fra deres side af. Det skal I også tænke på. Så det gør ikke noget, at prisen er en lille smule peberet der.
Vi har nogle kits, der har nogle helt meget, meget, meget mere realistiske priser, men det er også livstid, så det skal igen tage højde for. Og så har vi nogle upgrades, så hvis man er gangster, og man gerne vil være mafia, så er det her, det foregår. Og ellers så har vi nogle kæledyr, og de koster ikke det store, men det er simpelthen så, at I kan få sådan nogle pets og rende rundt med jer, og I kan give dem navne og sådan noget. Det er rigtig fedt. Jeg har en kat, der hedder Tintilla. Er det sødt? På min anden account, det her det er jo som en Malaska-account, så jeg kan være på serveren og spille som normalt spiller. Jeg er nemlig både YouTuber og hjælper på min Anisitaki-account. Ja, det var den. herover der har vi nogle daily rewards, og det er sådan nogle daglige rewards. Så hver dag, der kan I gå ind og tage en lille belønning. Jeg har ikke taget min for dag, så jeg kan lige prøve at tage den her. Så jeg har fået en lille crate key, det er den her. Jeg kan lige prøve at gå og bruge den og se, om jeg ikke dør, når jeg går derover. Så det vil jeg lige prøve at gøre. Men så i morgen, der kan I tage den her, så kan I se, så når der er gået en uge, så resetter de. Det er rigtig, rigtig smart, så det kan I også gøre. Det er en god måde at holde jer engageret på og holde jer joined hver dag på serveren. Vi har en normal shop, og vi har en donator shop. Donator shop er både for gangster og mafia. Så hvis uanset om I er gangster eller mafia, hey Tauder, så sig hej til YouTube. Nu siger jeg det i public chat, lad os se om nogen siger det. Sig hej til YouTube. Så kan I komme ind i donator shoppen, og selvfølgelig også donere mine. Så yes, yes. Forskellen på de to rangs er de kits, I får i de rangs, som I køber. Jeg synes, der bør være en option på, at I får mafia i en måned, som der er lidt billigere i stedet for livstid, rent generelt. Yes. Lad os gå op i selve stedet herinde. Altså, byggetemaet, kan jeg sige, det fungerer rigtig godt. Jeg elsker byggetemaet. Det er råt, det er fint, og jeg kan godt lide, loftet er lavet af coalblocks, så man ikke lægger mærke til det. Så det tager ikke ens fokus for gameplay, det kan jeg godt lide. En ting, jeg kan kritisere lidt omkring temaet med det her spawn, nu ved jeg godt, det bygger et nyt, men nu ser jeg det alligevel. Det er, at der er den her trappe, og når man så går op ad den, så går man ned af en trappe, der er lige så lang for at komme herned i farmen. Jeg synes, at der skulle være, nu er det mig, der snakker. Jeg synes, at der skulle have været en tunnel igennem her, herudfra, og så over på den anden side til farmen. Og så skulle der være herude siderne en trappe op i hver side til selve celleblokken C her. Sådan at man ikke skulle gå op ad en trappe, og så ned ad en trappe igen. Fordi at, det finder folk ikke ud af. Hvis jeg kommer herop og er lidt uopmærksom, så ser jeg måske ikke engang, der er en træfarm, eller slutvold, at der er en melonfarm dernede, og en sugarcanefarm. Så det er en god måde lige at overveje, hvordan man bygger tingene på. Udover det, så har vi jo selvfølgelig vores lille sted, der er PP herude, og det skal I tage med. Hvis vi går herfra og så ind over på den anden side, så har vi minen. Det er det minen. I minen, der er ikke nogen træmine herinde, i hvert fald ikke se. Så I kan hugge træbloksen her, der dukker op af til minen. Det er også en approach, I kan gøre. Den er mere brugt af de mere, undskyld, Discord. Det var lige mine, der skrev til mig. Det er en mere almen måde at gøre det på for in-prison server. Så for dem af jer, der spiller meget in-prison, som altså er normal prison, ikke OP prison, delen der er ligesom min server, men in-prison, hvor at shit. Jeg går alligevel ikke forstyrret på Discord, sådan at det ikke spammer jer. Det er også selvfølgelig også rart. Sådan her. Det plejer jeg ellers altid at gøre, det må jeg beklære. Så det er den lidt mere normale måde at gøre det på. Jeg kan rigtig godt lide det. Der er begrænset mængde træ. I miner det i minen. I kan se, jeg miner det herovre i minen, og så kan I selvfølgelig sælge de blocks, der bliver til overs. Ulempen ved, jeg kan godt lide server, der bruger de blokken at gøre auto-pickup, når der er nogen der... Oh my god, og så kommer det. Så kommer Windows. Åh, der er en opdatering, du skal opdatere nu. My goodness. Jeg må tro, I kender det. Ja. Og så står der, at den vil have mig til genstart om 10 minutter. Det gider jeg ikke. Lige 2 sekunder. Here we go. Så, det gider vi ikke. Det udskyder vi lige. Sådan. Punktum. Så der er selvfølgelig begrænset mængder træ, og det skal I selvfølgelig tage med. Der er ikke så meget. Men det var, hvad jeg sige, det var. At det plugin, jeg har på min server, som gør, at I automatisk samler tingene op, når jeg miner, det ødelægger lidt det der med, at folk de render op i hovedet på en og prøver at samle det op, man selv miner. Og det har jeg oplevet af et problem relativt tit herinde. Jeg synes, det er ikke kun noget. Open Prison Server har meget sådan en plugin, der gør det. Men jeg synes, alle Prison Server skal tage det. Og især en Prison Server, hvor det er så fucking vigtigt med de her... Undskyld, jeg snakker grimt. Hvor det er så f-vigtigt med ressourcerne og de ressourcer, I har på jer. Det er så vigtigt. Så jeg synes, at rigtig mange flere in-prison server, de skal adopte det der med, at...
at man automatisk samler det op i ens inventory med miner. Lad os gå over og sælge det her og se priserne i den normale, fuldstændig normale shop herovre. Bum, jeg spiser lige lidt kylling. Så priserne nede i shoppen er fuldstændig realistiske. Jeg har ikke rigtig lige set, hvor det er. Oh, jo, her. Her ranket op til B, det koster 75.000, og det er jo ingenting. Det kan I hurtigt få, hvis I så smutter herind og sælger for eksempel jeres kobbelstone her. De bruger ikke noget custom shop script. Jeg har spurgt dem, om jeg skal lave et custom shop script specielt til dem, og de afviser det ikke, så det kan være, at mit custom shop script, det bliver puttet herinde på et tidspunkt. Og hvis I kunne tænke jer en video, hvor jeg går i detaljer med, hvordan det er lavet, så jeg kan lære lidt mere om scripting, så må I kommentere dernede, så kan det være, at I finder ud af noget. Men det her, det er simpelthen admin shop, så når I croucher hernede, og så slår på skillet, så sælger I alle jeres ting, og I kan se, I sælger 65 gange, sådan noget dejligt. Og ellers så har vi melon shop og så videre herovre, så det er super. Vi kan ligesom sælge vores jern, det kan vi godt, right here. Og hvis I ikke croucher og slår på det, så sælger I selvfølgelig en i gangen, for dem af jer, der spiller meget på Prison Server, I sikkert allerede kender til. Jeg kan lige sælge med kul, gider heller ikke. Bum, så sælger et kul. Vi har også noget træ, og det kan I ikke sælge, men I kan selvfølgelig bruge det selv, så hvorfor skulle I det? Lad os prøve at gå op med vores og bruge vores diamond polet. Der kan I nemlig få nogle forskellige ting over. Vi kan lige smutte ud her. Der skal vi herover. Så diamond poletten, den bliver brugt herinde. Oh, den anden side, undskyld. Det herover, det er der, hvor I køber jeres pets. Dyrepasseren derover, der køber I jeres pets. Der kan vi lige gå over først. Bum. Sådan der. Og I skal huske at højreklik, uden I har noget i jeres hånd. En lille bug. Der kan I så aktivere jeres pets, og det er det vil sige at købe dem inden fra skorsteg vej. Så det er den at tage med. Lad os lige smutte over den anden side og bruge vores polet. Hvis ikke vi bliver slået ihjel først, det håber jeg ikke. Right. Her der køber I jeres poletter, by the way. Bankmanden her. Tror jeg. Nej, det går jeg herover. I køber jeres poletter herover. Og bankmanden her, han gør ikke noget lige nu, ser det ud til. Jeg ved faktisk ikke lige, hvad han gør. Der må jeg være svarskyldig. Jeg hjælper, og jeg ved ikke, hvad han gør. Det kan være, at hvis jeg spørger pænt derinde, så er der nogle hjælpere, der gør. Jeg har ikke brugt ham. Men jeg tror, at han opbevarer penge, så I ikke mister dem, hvis I dør. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke huske det. Så vi har vores lille paletshop her, der kan I købe jeres paletter. Og de har nogle rimelig realistiske priser. Så hvis vi lige prøver at smutte op og bruge vores diamond palet her. Skal højreklikke med paletten på kisten selvfølgelig. Så kan vi lige prøve at bruge vores palet på nogle ting her. Ja, ja, hvad får vi? Vi får $100. Det var godt nok kedeligt. $100. Men lad helvede være med, og lad os prøve at se, om I ikke får lidt mere, end jeg gjorde. Så det er faktisk serveren i en nødskal. Der er ikke så meget mere i den. Det bliver først rigtig sjovt, når I kommer op i B og A, og hvor der bliver tilføjet flere ting til serveren, som I kan benytte af. Og så er der selvfølgelig et gangster her, og det kan I tage på det her skilt her, hvis I vel at mærke har gangster permission. Igen, der er også et kit mafia, I kan tage, hvis I er mafia. Så hvad synes I om den her server? Jamen i bund og grund er det her jo en rigtig, rigtig, rigtig fed server. Det er det. Og tak for det. I kan faktisk købe ny Iron Pickaxes herovre, hvis I har lyst, og Diamond Pickaxes. Det er en super, super fed server. Der er ikke så mange fejl på den. Det eneste, jeg kan nævne, det er lige den der med, at du ikke må nøde det hånd, når du højreklikker på en person. Men det er vist 1.8-script, der har den fejl generelt. Så det er ikke noget, jeg kan rigtig bonge serveren for. Men hvad jeg kan bonge serveren for, det er lidt manglende information. Når I kommer ud af spawn, så er der ganske minimalt information. Og det er rigtig fedt, at der ikke behøver mere information. Der er nogle skilte her. Information, det er skiltene. Ja, ja. Super, super, super. Og der er noget her for at se informationen, men prøv at se her, guys. Prøv at se her, guys. Der er jo ikke noget information. Jeg ved godt, der er det på skiltene, men hvis I står her, så ser I det ikke. Du kan ikke se, hvad der står på det skilt, der er herovre. Og du kan ikke se, at der står informationsskilt her, vel? Så der er jo ikke rigtig noget information på serveren, pretty much. Jeg synes, at det skulle gøres mere tydeligt, og jeg synes, at den her vigtige information for spillerne, så man kan komme i gang på den bedste mulige måde. Der kom Windows igen. Det må jeg lige fikse efter videoen her. Der synes jeg, at der skal være meget mere
Altså informationen skal være meget mere ud på et sølvfad, sådan at de får den at vide direkte med det samme, og ikke behøver at læse 4 km lange skilte, og så bare gå direkte an med at spille gameplay, fordi at, lad os be honest. Det I gerne vil på serveren, det er at hurtigst muligt komme i gang med noget gameplay, og komme i gang med at spille på serveren. Og det gør jeg også her, men den der information kan nogle gange være ret vigtig, f.eks. med rensagning og sådan noget, som ikke bare står og mister alle jeres ting fra den ene dag til den anden. Så det er rigtig vigtigt lige som server at holde sig ansvar for, at den information I giver spillerne, det er yderste vigtighed, at I har det der, at det bliver serveret på et sølvfad til spillerne. En anden ting jeg kan sige, det er byggestilen på serveren. Nu render jeg bare rundt, nu kan jeg prøve at bevise det mere i detaljer her. Det der med trappen her, det er virkelig åndssvagt, men der er selvfølgelig også nogle andre små ting. Og hvis vi lige smutter over til cellerne, kan jeg måske allerede vise en af tingene her. For eksempel, så kan jeg sige, at nu er jeg YouTuber, og YouTube-cellernes placering på den her server er virkelig, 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 virkelig pivåndssvage. Der er virkelig nogle åndssvage YouTube-placeringsceller her. Du kan faktisk slet ikke finde dem, du skal lede lang tid efter dem. Der er en derovre, tror jeg. Og de er rigtig, rigtig utydelige. Og du finder faktisk ikke ud af på nogen måder, hvem der er YouTuber på serveren. Nu ser jeg det kun, fordi jeg er YouTuber, men hvis det var min server, så ville jeg gøre rigtig meget ud af at fortælle, hvem det er, der støtter om serveren, hvem det er, der gider at give serveren reklame, hvem det er, der gider at hjælpe serveren med at blive bedre. Og det er lidt ærgerligt, at det ikke bliver nævnt nogen steder overhovedet, og I skal lede lang tid efter YouTubernes celler. Og de bedste YouTube-celler finder I først i B og A, så YouTuber, der bliver YouTuber stort set med det samme, de kommer ind og skal starte en Let's Play fra bunden og sådan noget, de kan ikke engang få en YouTube-celle til at starte med, eller det kunne de i hvert fald ikke oprindeligt. Jeg fik en inde i en væg et eller andet sted, men den er rigtig svær at se, den er ikke særlig pæn, og det er ikke rigtig show-off for spillerne, så der er ikke rigtig noget at give sig til pingpong mellem spillere og YouTuber på den der. I kan donere til dem det, hvad I kan. Og det synes jeg er møj ærgerligt, når serveren, en servers bedste ven, jo er den publicity, de får fra sin YouTuber. Selve cellerne her er for dyre. De er en lille smule dyre. 300, det er lang tid, og især per dag. Jeg var oppe og kigge senere, det skal sættes ned. Og især når jeg er nede i B, og cellerne ikke er særlig store. Nu har jeg ikke engang nok til at gå ind og købe en celle endnu, men havde jeg det, så jeg lige vise, hvor stor den er. I kan se det her. Cellen har en god størrelse, det må jeg indrømme. Den er ikke stor nok til at kalde den 300 nede den laveste rank. Det er simpelthen for dyrt. Jeg tror, hvad var det på min server? Det var 100 kroner. 125-150 deromkring. 300, det er for meget, fordi at I må regne med, det er fint. 300, herregud, ikke? Men det er jo per dag. Så det bliver hurtigt 900 kroner for 3 dage, og hvis I så glemmer at forny det, jamen så er det jeres problem. Så det skal I lige tage med. Og så bankmanden her, som ikke kan noget. Det er selvfølgelig også super ærgerligt. Bandescriptet til gengæld er mega fedt. Sådan der. Sådan der stærmer man til mande. Bandesystemet her er mega fedt, og I kan se her, hvordan det fungerer. Hvilken version bandesystemet er i, og hvilke tilføjelser der er. Det er også noget, jeg har tilføjet til det nye bandeskript inde på det nye cloud-dubner, at der vil stå en version, så folk kan følge med i, hvor langt udviklet bandesystemet er, og hvornår det bliver opdateret. Det er altid herinde, jeg kunne kigge på. Og tilføjelser, der er, det er de seneste changelogs på bandeversionerne. Og dermed også, så er der noget bandebug, hvis der er nogen, der vil ramme til en bug, kan lige klikke der. Og så kan I se alle kommandoerne heroppe. Det er super dejligt. Og det er super nemt at finde ud af, og jeg vil gerne give dem masser af ros for bandesystemet. Og nu er jeg jo, nu som staff, så kan jeg fortælle jer, at staff-systemet er super nemt at finde ud af. Det er super nemt at være hjælper på serveren. Det er super fedt, så jeg kan ikke sige andet der. Så serveren her, nu kan jeg lige se her. Serveren, den giver jeg simpelthen, det er det en first. Jeg giver den 5 ud af 5 diamanter, og det er a true honest heart, at den får så mange. Mange af de ting, jeg har nævnt, som jeg synes, der er ikke dårlige nok til, at jeg til at vi giver den lavere. Fordi hvis det skulle virkelig have impactet gameplay, hvis det var, den skulle lavere. Jeg har det sådan, at serveren her, den fortjener 5 ud af 5 diamanter, fordi den prøver så meget. Fordi den prøver at gå tilbage til de rødder, den har helt tilbage til Linkscraft. Det var dens heyday tilbage, hvor den havde masser af spillere, og hvor der var masser af arbejde herinde. Lige nu er der 19 på, men jeg var inde. Tidligere var der 38 på, så jeg synes bare, I skal joine. Sådan siger står i beskrivelsen. Det er en rigtig sjov server, den er rigtig nem at finde ud af. Den er lige til, og det mangler jeg lidt på serveren nu her. Det er bare lige til, og jeg kan ikke engang love jer, at Cloud, når den åbner igen, den bliver lige til at finde ud af. Selvom den bliver meget nemmere, så bliver den ikke lige til. Det er næsten umuligt at finde en server, der er sådan nogle dage, og det er den her. Det er super dejligt at se. Prisen i Minecraft er ikke for dyre, de er ikke for billige, de bliver lavet om, det må jeg indrømme, så det kan jeg ikke rigtig bonge dem for.
Men jeg kan fortælle jer, at hvis I vil holde opdateret, så kan I kigge på Discord. Serveren den følger med tiden. Dens nye ejer ved, hvad han laver. Han ved, hvordan serveren den skal styres. Han er super, super venlig at snakke med, og han sidder ikke bare for sig selv og er arrogant for alle hans spillere. Han vil gerne snakke med hans spillere, ligesom mig, der sad inde på Discord hver dag, da CloudVerden sagde det. Han vil gerne være der. Han vil gerne være der for alle spillerne. Undskyld, jeg kan ikke slå det derfra. Det må jeg jo lidt. Det er super dejligt at se en server, som går op i deres spillere. Og det er super dejligt at se en server, der er stadig med udviklinger og blive bedre. Og jeg er stolt af at kunne nu arbejde for den her server og hjælpe dem med at blive bedre. Så hvis I har lyst til, at jeg kan ikke love jer, at de beholder mig som hjælper, når Cloud åbner igen i december. Men jeg kan, eller i hvert fald sen november. Men jeg kan love jer, at jeg kommer til at være herinde, og jeg kommer til at spille herinde til, og måske også streamer fra. Og det er en server, som, altså det er den første in-prison server, jeg har været inde på, der har tænkt, okay, det er faktisk en server, der har noget kørende. Så hvis I har lyst til at prøve at tjekke den ud, så er den der, mc.linkstocraft.dk, der I kan joine, der er IP i beskrivelsen. Og så synes jeg bare, at vi ses alle sammen næste gang. Og husk nu at give den her video et like og comment og subscribe, og hvis I har en server, jeg skal tjekke ud, prison server, det kan være en SMP server, det kan være en alle mulige server. Så husk, at det er Danske Microserver på Facebook, eller også er det kommentarerne på den her video, så vil jeg kigge dem ud. I skal have mange tak, fordi I smed videoen, og hej folkens. Jeg håber selvfølgelig, at I kunne bruge noget fra videoen. Vi ses, folkens.